Vi så Joachims gamle HTC One. Det er også vores produkt. Vi så smadrer den for at vise, hvad der er inde i sådan en mobil. Så vi kan se, her har vi batteriet derinde. Vi har en hel masse guld her, forskellige ædelmetaller, naturprodukter. Herinde skal vi lige, her har vi så et batteri, det er det, der er farligt for naturen. Herinde har vi en masse mikrochip med en masse sølv, og kameraet og guld her. Det er derfor, det er rigtig godt at genbruge mobiler. Der er så mange værdifulde metaller herinde. Guld og sølv.